så skulle du lige være med her, hva'? Kan du sige hej? Hej. Flere af jer har allerede set det billede her, som jeg postede på Instagram for nogle dage siden af et væltet bogtårn. Det her, som I skal se nu, det er mig, der prøver at genopbygge det faldende bogtårn. Så god fornøjelse! Så det her, det er resultatet efter væltet kort tid efter jeg slukkede for kameraet. Selvom man ikke rigtig kunne se det i resten af filmen, så blev den faktisk højere end mig, det her tårn. Men det kan man næsten også gætte sig til med alle de her bøger. En ting jeg har lært, det er, at jeg skal ikke være ingeniør eller arkitekt. Det her, det gik ikke rigtigt, skal vi bare sige det sådan.